Nå. Skal vi? Jo. Okay. Hej. Hej alle sammen. Det her det er Marie-Louise. Og det her det er Andrea. Og vi er ejerne af en ny YouTube-kanal. Der hedder Team Bacon Makers. Ja, og det er en gammel historie, hvorfor vi hedder det. Ja. Det er en baconjagt, vi Ja. havde. Også bare fordi vi elsker bacon. Ja. Men vi lavede en video om baconjagten. Men den ligger på en anden kanal desværre. Ja. Så hvad var det, den hed? Så I skal enten søge Marie-Louise Lindblad, og så den profil uden billede. Eller skriv baconsangen, bindestreg. Bakone. I ved ligesom sammen. Og det vil vi bare gerne lige sige, fordi at vi håber, I vil like vores videoer og Subscribe vores kanal. ja, og kommentere. Så det er lidt engelsk. Og så skal vi satirisk. sørge for, at den røde streg, der kommer til at være her, eller hernede, den skal ikke være rød. Den skal være grøn. Så vi skal få den helt op til at være grøn, ikke rød. Ja, vi vil ikke have disliker eller alt muligt, eller unliker, eller sådan ned med. Dislike. Ja, dislike. Det kan vi ikke lide. Nej. Men det må I selvfølgelig selv om. So be ready to a lot of fun! Vi vil i hvert fald prøve at lave danske og også engelske videoer, hvis vi kan finde ud af at snakke engelsk. Det er det med sproget. Vi er lidt jysk danske, tror jeg godt. Man kan kan kalde os, ja. Men ha' det godt. Hej! Hej. Much of love!